Hej og velkommen til den her præstationsvideo af mig efter skole, som du ser, fordi du er inviteret til en optagelsessamtale sammen med din mor og far. Og vi vil gerne lige præsentere skolen, vores forskellige tilbud her for dig, så når du kommer til samtale, så ved du, hvad det er for en skole, du starter på. Det er vores erfaring, at det er en god idé lige at få afstemt forventningerne. Hvad kan du forvente os? Hvad forventer vi af dig? Og hvad kan dine forældre forvente os? Der er også nogle tilbud, du skal tage stilling til, hvad du gerne vil af fag og valgfag. Og så skal du til en optagelsessamtale. Den her optagelsessamtale, den kan godt give sådan lidt uro i maven. Huha, er det en prøve? Og nej, det er det ikke. Vi har gode erfaringer med at lave sådan et interview med dig og med dine forældre, for at lære dig at kende. Og jo mere vi ved, og jo mere ærlig du er i samtalen, jamen jo bedre kan vi hjælpe dig godt i gang på efterskole. Du skal jo både placeres i en klasse, du skal være i en familiegruppe, du skal på et værelse, man nogen skal bo sammen med, og der vil vi gerne sørge for, at du får den bedste start overhovedet. Så hvad for en skole er Maja Efterskole? Det kan siges i en sætning. Vi er en kristen efterskole. Og hvis vi lige tager den sætning og deler op, jamen så er der sådan tre led. Kristen, efter og skole. Vi starter med det første. Vi er en kristen skole. Det er der rigtig mange efterskoler, der er. Men hos os, der vil du kunne mærke det på en særlig måde. Vi tror på, at troen den er levende. Vi tror på, at den er relevant. Vi tror på, at den har noget at sige i 2024 og 2025. Og det fylder i vores undervisning og i måden, vi har indrettet skolen på. Vi er blevet sat i verden af de danske frikirker, og det har fyldt i alle de 43 år, skolen har eksisteret. Det kan mærkes ved, at vi har ungdomsgudstjenester i vores fælles aula. Der kan være andagter til morgenmaden. Når vi har gruppe og sidder og snakker sammen, jamen så er der spørgsmål om tro og eksistens. Du vil også kunne mærke det, fordi en stor del af de elever, der kommer, de kommer fra en kristen baggrund og tager troen med. Så snakken på gangene kan også godt være tro og eksistensspørgsmål. Det kan også være, at der er bøn eller bibellæsning. Og så kan man også mærke det på lærerne. Alle lærere har en personlig tro, og den tager de med på arbejde. Så den er med i vores snak, og den præger også den undervisning, vi har. Det betyder ikke, at du skal være en kristen for at gå på mig efter skole. Det betyder ikke, at du skal tro som mig, eller som læreren, eller som de andre elever. Men man skal vide, at man starter på en skole, hvor det fylder i miljøet. Og vi forventer, at man kommer med en nysgerrighed, en interesse og lyst til at finde ud af, hvad det er. Og også møder det med en respekt. Og så kan det være, at du tror på noget andet, eller tror hinanden på en anden måde. Og det vil vi også godt respektere. Respekten går begge veje, og man skal være med på det, vi har planlagt, men hvordan man tror, det er op til den enkelte. Så er vi skole. Og det betyder, at der er tidspunkter på dagen, hvor man går i skole, og vi forventer, at alle elever på Maja Efterskole, at de er klar på at gå i skole. De er klar på at lære noget, og de er klar på de forløb, der er planlagt. Noget skole er skole, som du kender i 9. og 10. klasse, men vi har også nogle alternative tilbud, hvor der er en anden slags undervisning. Og selv der forventer vi, at du er med på det, der er forberedt, at du er med på de opgaver, du bliver stillet, og du engagerer dig i undervisningen. Det betyder ikke, at du skal være den bedste i klassen, eller skal kunne det hele. Vi har elever, som er dygtige og skal udfordres, og vi har også nogen, som hele deres liv er blevet udfordret og har brug for støtte. Og vi har en niveaudel i vores undervisning, så der er plads til alle, og alle kan få den hjælp. Men vi forventer, at alle er klar på den hjælp og på de forløb, der er, og deltager i den undervisning, der er, med alt, hvad de kan. Undervisningen fylder jo en tredjedel af hverdagen. Den skal være spændende, den skal være lærerig, men det kræver også, at du som elev engagerer dig i det, der foregår. Og så er vi efterskole, og det er jo der, det bliver rigtig spændende, fordi så går du ikke hjem, når skoletiden er slut, du er på skolen. Vi skal være sammen i 42 uger, 24-7, i weekender og i hverdag, og det der med at gå op og ned hinanden, det er en fantastisk mulighed for at udvikle sig. På mig efterskole, så har vi fire værdier. Vi siger, at vi har tillid, venskab, ansvar og respekt. Og det skal hver eneste elev tilkendegive og skrive under på, at det er sådan værdier, de vil følge, mens de går på skolen. Det kan også godt være en lille smule abstrakt, det her med værdier. Hvem vil sige nej til venskab, eller hvem kan ikke lide tillid? Så derfor har vi omformet vores værdier til fire livslæringer, som vi ønsker, at hver eneste elev skal have med. Vi har fire livslæringer, men før jeg lige gennemgår dem, så kunne jeg godt tænke mig bare lige at fortælle en lille anekdote fra sidste år, hvor vi var i Kroatien og sprang for klipper. Vi var et skønt sted, turkisblåt vand, og der var klipper fra 1 og 3 og 5 og 8 og 12 meters højde, og så kunne man springe ud i vandet derfra. Og der kommer en elev op på siden af, hvor jeg står, og så siger han, at jeg kunne virkelig godt tænke mig at springe fra 8 meter klippen. Og jeg er jo sådan opmuntret forstander og siger, så gør det. Og så siger han, jamen, jeg kan ikke svømme.
Og så snakker vi lidt og siger, hvordan kan du ikke svømme? Er det sådan, at hvis du hopper i, så går du bare til bunds? Eller er det sådan, du kommer op og padler rundt, men ikke rigtig kan skabe fremdrift? Og siger, jamen, det er nok mest det sidste. Jeg kan godt komme op til vandoverfladen, men jeg kan ikke rigtig komme ind til kanten. Og så foreslår jeg, at vi skal hoppe sammen. Og det ender med, at vi faktisk hopper sammen ud for 8 meter ved dem, og vi går under vandet, og vi kommer op igen, og han får faktisk også selv svømmet ind til kanten. Og det vokser han helt vildt af. Og pointen med historien her, det er, at det hjælper nogle gange at springe sammen med nogen. Og på mig efter skolen, når vi præsenterer de her livslæringer her, så er det ikke fordi, vi bare ønsker at skubbe dig ud af båden og sige, det her, det skal du lære. Nej, vi ønsker faktisk at springe med dig. Der vil være lærere og køkken og pedeller omkring dig, som når det er svært, så har vi lyst til at gå med dig, og lyst til at træde ud af båden og gå på vandet sammen med dig, i stedet for bare at kaste ud af båden. Den første livslæring, det er, at livet er en gave. Husk at pakke det ud. Vi ønsker simpelthen for dig som elev, at du skal opdage, at livet er en gave. Gud han har skabt dig med et formål og en plan. Han har håb og lykke for din fremtid. Men en gave, man modtager, man er også nødt til at pakke ud og bruge den for at få glæde af den. Det nytter ikke noget, man har fået en cykel, og så står den i cykelskuddet og bare samler støv. Man skal ud og cykle på den for at få glæde af den. Og på samme måde, så skal vi pakke livet ud. Og det kræver nogle gange, at vi går ud af komfortzonen. At vi ligesom strækker os selv, eller at vi skal igennem noget, der er lidt nederen, før det bliver nice. Det er fedt at gå til fest, men det kræver noget planlæggende. Eller det er fedt at komme ud og rejse, men det kræver også nogle forberedelser for, at rejsen bliver god. Og på samme måde, så ønsker vi at hjælpe dig til at pakke livet ud, og se, hvad det har af gode nuancer, og hvad det kan indeholde. Men du skal huske at pakke den ud. Den anden livslæring, som vi ønsker at præge dig med, mens du går, det er, fik vi alle med? Og ikke bare lige de nærmeste venner. Det her med at opdage, at der er nogen, der er anderledes end dig. Det kan være, at de har andre hobbies, andre interesser, eller kæmper med nogle andre ting. Men at lære dem at kende, og sørge for, at når vi laver noget, så får vi alle med. Og ofte så er det også der, at de gode og spændende venskaber opstår. Det er, når man er sammen med nogen, der ikke lige ligner en selv. Så vi ønsker faktisk, at du skal lære rigtig mange forskellige typer at kende. Og vi ønsker også, at alle på efterskolen oplever, at de er med, når noget bliver arrangeret, at vi laver noget. At vi lige får kigget os over skulderen og ser, hov, fik vi alle med. Den næste læring, som vi ønsker, det er at give dig med, det er, at alle har et ansvar, og alle har et valg. Forstået på den måde, at hvis man følger med i skolen, så får man en bedre årskarakter. Hvis man vælger at sove ordentligt, så er man et rarere menneske at være sammen med. Og på den måde, så ønsker vi at skabe og hjælpe dig til at forstå sammenhængen mellem, at de valg, du træffer, de har en konsekvens. Og derfor skal vi træffe nogle gode valg i livet, så vi oplever de positive konsekvenser og de positive udfald. Og det sker jo på mange forskellige måder på en efterskole. Både de valg, vi træffer i skolen, og de valg, vi træffer i fritiden og på værelset. Og vi ønsker at hjælpe dig til at se sammenhængen. Den sidste af vores livslæringer, den hedder sådan lidt kiksagt, lev med det. Og den skal forstås på den måde, at vi ønsker at lære dig, at nogle gange så kan man stå i en situation, hvor man har fuldstændig kontroltab. Hvor den her med, du altid har et valg og et ansvar, der er der ligesom noget, vi kan gøre. Men nogle gange i livet, så står vi i situationer, hvor der bare ikke er noget, vi kan gøre. På den helt store klinge, så kan det være, at der er dødsfald i familien. Mor og far bliver skilt, man får en diagnose eller en lang sygdom, som man ikke kan gøre noget ved. På den lidt mindre klinge, så kan man tabe sin mobiltelefon, når den går i stykker. Eller man kan få en træls bordherre til en fest. Og der er bare nogle situationer, hvor jamen, der skal man bare lære at leve med det. Og der ønsker vi lige så stille at lære dig at være i sådan situationer. Man kan sige, bare det at starte på efterskole, det er jo sådan lidt et kontroltab. Du flytter ind på et værelse med tre, du ikke kender i forvejen, og skal til at få det til at fungere. Du skal være en familiegruppe med nogen, du ikke kender, og du skal få det til at fungere. Men nogle gange så lidt planlægger vi faktisk også forskellige elementer, hvor at du skal miste kontrollen. Bare på det lille område, fordi så bliver du dygtigere, hvis det sker senere i dit liv på den store klinge. Så det er de fire livslæringer, som vi ønsker at præge alle elever med. Vi har også fire grundregler. Vi har en hel masse små regler også, hvordan vi skal indgå i fællesskabet, men der er fire grundregler, som man skal skrive under på, dem vil man følge. Man kan også være sikker på, at hvis man bryder dem, altså træder ud for banen her, så kontakter vi mor og far, og det får en eller anden form for konsekvenser også. Den første regel det er, at man må ikke være på det modsatte køns gangarealer. Der skal simpelthen være noget, der hedder pigegang for piger, og drengedreng for drenge. Det skal være sådan, at drengene lige kan få lov til at mosle i boxershorts, og pigerne kan få lov til at gå fra det ene værelse til det andet, uden at bekymre sig omkring, om der sidder en dreng på sengen på det andet værelse. Så har vi ikke nogen nikotinprodukter, og det er hele pakken, om det er snus, eller cigaretter, eller puffbars. Vi vil ikke have noget med nikotin. Man må heller ikke drikke eller indtage euforiserende stoffer, og til slut så skal man respektere dit og mit. Det vil sige, du må ikke stjæle. Og det er simpelthen de grundregler, der kendetegner banen. Dem spiller vi indenfor, og dem skal man ikke bryde. Så kan det virkelig lidt vildt at starte sådan på meget efter skole. Og det kan også være, at man som forælder tænker, hvem ser mit barn? Der er nogle regler, der er nogle læringsmål.
Hvem holder øje med, om det bliver for meget eller for lidt? Der er 150 elever. Bliver min teenager set? Og vi har indrettet skolen i det, der hedder familiegrupper. En familiegruppe består af 1-2 lærere og 8-10 elever. Og dem bliver man så sammen med på første skoledag, og så er man simpelthen en familiegruppe sammen. Man spiser morgenmad sammen i de her grupper, man sidder sammen til middagsmad, hvor lærerne også spiser med, så der ligesom kommer øje på hver elev hver dag. Vi har også samlinger om onsdagen, hvor vi tjekker ind og deler liv og snakker sammen. Og der vil også være de her trivselssamtaler, hvor at hver eneste elev hver 14. dag har en samtale med en lærer. Og det kan være, at man spørger ind til de her livslæring, og det kan også godt være, at man kan se, at der er noget på spil, der er et eller andet, der trykker, eller det kan være, at man har fået at vide noget hjemmefra, man skal snakke om. Gruppelærerne er også den, I som forældre kan tage kontakt til, lidt ligesom en klasselærer, hvis der er noget, vi skal være opmærksom på, og omvendt så er der også gruppelærerne, der tager kontakt til hjemmet, hvis vi oplever noget, som vi gerne vil gøre opmærksom på. Så på den måde bliver hver eneste elev set. Det er også vildt hyggeligt og sjovt at være i familiegruppen. Vi har hyggeaftener, hvor vi laver alle mulige sjove aktiviteter. Vi tager på hyttetur, hvor vi skal lave mad sammen, og det er liv. Og ofte så er familiegruppen dem, som man har det allerbedst med, eller allertættest på, når man kommer til sidste skoledag. Så har vi lidt forskellige tilbud, vi gerne vil gennemgå her. For det første, så kan det være, at du skal i 9. klasse. 9. klasse på Maja Efterskole handler selvfølgelig om at få taget sin afgangseksamen. Og få det her papir, der giver adgang til en erhvervs- eller ungdomsuddannelse. Og derfor er der fuld tryk på fagligheden. Vi har niveaudelt vores undervisning, så der både er for dem, der har det svært, der kan man komme i en mindre klasse med 2 lærere på. Og dem, der er helt kan man sige, godt kørende, der kan man gå i vores almindelige 9. klasse. Det betyder ikke, at det hele bare skal være fagligt. Der er fyldt op en masse fagdage og anderledes uger, hvor vi gør noget helt andet. Udover det, så er der 2 udlandsrejser rundt i Europa, mens man går 9. klasse, og så er der også nogle indlandsture, og der sker rigtig mange ting på skolen i hverdagen. Man kan vælge blokfag og valgfag også. Så det er vores 9. klasse tilbud. Hvis man skal i 10. klasse, så skal man lige høre godt efter, fordi der har vi lidt flere tilbud. For i 10. klasse, der har du jo forhåbentlig fået dit papir til en ungdomsuddannelse, og derfor så er der lidt flere muligheder for at lave et anderledes indhold. Der er en video med ved siden den her, der handler om vores akademi på Maja Efterskole. Og den vil jeg anbefale at se, hvis du så skal i 10. klasse. Vores akademi er helt anderledes. Det er ikke skole med dansk, engelsk og matematik, som du kender det. Men til gengæld er der nogle spændende fag i tro, identitet og karakter. Og det vil Jimmy rigtig gerne præsentere. Så dem kan man se i den tilhørende video. Hvis ikke man skal på akademiet, så har vi også en helt almindelig 10. klasse på Maja Efterskole. Den er helt særlig for dig, der har kæmpet i 9. klasse. Der synes, at det her med det faglige, det stadigvæk er svært. Og du har behov for at hæve dit snit eller blive dygtigere, før du skal starte på en ungdomsuddannelse. Her er fokus at få en 10. klasses afgangseksamen i dansk, engelsk og matematik. Det er en mindre klasse, der er kun 15 pladser, og der er 2 lærere på, og den er god et godt sted at få den hjælp, man har brug for, hvis man havde det svært i 9. klasse. Der er også 2 udlandsrejser i 10. klasse, det vil sige, at der er en skitur, og så er der en europatur. Og så er der også en sporrejse, det vender jeg lige tilbage til, for man skal også vælge et spor i 10. klasse. Og også her er der indlandsture og blokfag, ligesom der er i 9. klasse. Hvis man så har fået sit gode snit i 9. klasse, eller kan se det formen, så skal man kigge lidt på vores verdensvendt 10. Det er nemlig for dig, som siger, at jeg har det papir, det snit, jeg skal bruge til min ungdomsuddannelse, men jeg kunne godt tænke mig et anderledes år i 10. klasse. Vi har lavet noget, der hedder verdensvendt 10. klasse. Det er en eksamensfri årgang. Vi har lavet vores egen prøve og vores egen projekter, man skal gennemføre. Og så har vi gjort det at sige, at man skal stadigvæk have dansk og engelsk og matematik, men vi gør det på en anden måde. Fordi der ikke er den her afgangseksamen, så skal man heller ikke løse pensum, så vi kan sætte tempoet ned og have tid til ligesom at løfte blikket fra bøgerne og kigge ud i verden og kigge ind i sin egen livsverden. Så man har stadigvæk faglighed, som vi kender det fra sprog og naturfagene, men vi bruger det mere tværfagligt. Vi laver anderledes opgaver, og vi har mere tid til at krydre det. Og der er også flere muligheder for, at du kan bidrage med det, som interesserer dig og den måde, som du anskuer verden på. Og det er vores verdensvendt 10. Men det er for dig, som har fået dit snit på, til at komme ind på en ungdomsuddannelse. Om du skal i almindelig 10. eller på verdensvendt 10. så skal man vælge vores spor. Vi har 2 at vælge imellem. Der er MOVE, som har meget med fysisk bevægelse at gøre. Man kan sige, at MOVE og Challenge har 60%, der er ens. Men det, der får adskilt dem, det er, at MOVE har mere sådan sport og spil. Der er nogle fysiske udfordringer. Challenge har mere sådan aktiviteter og projekter, og også lidt mere de her kan man sige, personlige udfordringer. Begge spor vil gøre en forskel for andre. Begge spor har en udlandstur. MOVE har meget med naturen at gøre, og Challenge har meget med vand at gøre, for vi har en dejlig fjord her, hvor vi ligger. Du kan læse mere om både Challenge og MOVE på vores hjemmeside. Ligeså kan du også læse om vores blogfag og valgfag på vores hjemmeside, så gå ind og tjek ud, hvad er der for dig. Vi har over
20 forskellige fag, og det er både på det kreative, det musiske og det sportslige. Så lige et par sidste vigtige informationer, nu du har set den her video her. Det kan jo være, at du har fået den af en ven. Skynd dig at gå ind og skrive dig op, hvis du gerne vil på mig efter skolen. Men skal du gemme en dato også, den 26.4.2025, der har vi en hel lørdag, hvor vi inviterer alle kommende elever til Maja Efterskole næste år. Det er en hel lørdag, man kan komme fredag til søndag, hvis man også kommer langvejs fra, men hvor der vil være teambuilding, man kan prøve de her spor, hvis man skal på akademiet, kan man få lov til at møde, hvem man skal gå med. Der vil også være nogle aktiviteter for 9. klasse, og finde ud af, det er os, der skal gå i 9. klasse sammen. Så en god dag at komme og lære nogen at kende. Det er også en dag, hvor det er vores erfaring, at man lige får nogle navne på snappen, og når man så skal starte her første skoledag, så ved man, der er allerede nogen, jeg kender, og så bliver sommerfuglene lige lidt mindre. Så husk den 26.4. Skal du på smag på akademiet den 26.10. Jamen, det var det, Jimmy fortalte om i den anden video. Husk at se den. Så husk også at melde til der. Og har du spørgsmål efter at se den her video her, så er du altid velkommen til at ringe eller skrive til kontoret. Du kan også skrive ned og tage med til den optagelsesamtale, du er inviteret til, så du får svar på det, du har brug for. Vi glæder os rigtig meget til at se dig til en optagelsesamtale. Vi glæder os til at møde dig på 20 start og ser rigtig frem til at få et godt efterskoleår med dig. Tak skal du have.